Hej folkens, velkommen til pakkeåbning af Charizard i Xbox. Ja, det er Charizard. Det er fandme også en dejlig Pokémon. Der er nogen der har lavet hul i, det er sgu lige meget. Er det ikke dig? Nej, det er ikke mig. Det tror jeg, det var efter vi havde købt den. Nej, det er ikke mig. Det er sgu også lige meget. Hvad er det? Det er ikke en snuller. Det er noget, der sidder fast. Det ved jeg godt, Per. Surprise, motherfucker. Right, motherfucker. Surprise. Sådan. Er der et eller andet hemmeligt trick der for den her åben? Jeg tror, det er sådan her. Nej, vent lidt. Rolig. Sådan. Ja, så prøver vi at tage den ud. Der er lidt af hvert. Der er med siden der. Der var... Kæft, man. Jeg synes hele tiden. Nå. How the fuck? Ej, for helvede. Ja. Okay. Der var en Charizard Level EX. Level 180. Mega Session. Hvad er det? Ja. Og så er der sådan en megakort. Skal vi trade? Ja. Og så er der 4 packs. Ja. Et Charizard, et Venusaur. Hvad er den hedder? Det er... Og hvad den hedder? Jeg så en video med den. Den har et meget langt navn. Og så Blastoise. Det It's the first generation. den første. No. Yeah. Det var... Hold kæft, vi får mange dæks derinde på TCG Online. Ja, for fanden da. Nå, Okay. Væk med det her. første pakke. Vi åbner. Det er med den her. Hvorfor kan jeg ikke huske, hvad den hedder? Det er fandme træt. Det ender med K. Ja, det er det. Kangaskhan. Rigtigt. Og så er der også en lille historie om den barn, men det tager vi ikke. Nej, så Geodude. En klassiker. Ja, den får man næsten altid. Ja. Helioptile. Den har jeg faktisk brugt. Den brugte jeg i... hvad hedder det? Den hedder... Pokémon X. Den er jeg faktisk godt af. Den var ret god. Og så Boneri. Det ligner en trutter regnbue. Det er regnbuebrutter. Spiel. Heal. Spiel. Og så en Spreadsy. Den fik vi da også tidligere, der gjorde vi ikke? Ja, den har vi fået 2 af nu. Ja. Og så en Caterpie. Yeah. Det er en... Det er sådan en Ashen Star med faktisk. Ja. En Pokémon Fanclub. Dejligt. Hvad gør den? Search your deck. Søg sit deck for 2 normale Pokémoner. Vis dem og kom på hånden. Så skal du blande dit deck bagefter. Så en Torkoal. Den er også. Den vil se før. Palpat. Ja, den er også spændende. Og en Celio. Ej, nu har vi. Så har vi... Nu har jeg faktisk alle. Nu har jeg alle udviklingen af den her. Cool nok. Ja. Yay. Flere af dem. Dejligt. Ja. Og så en med Blastoise. Var det ikke den du startede med, eller Squirtle du havde til at starte med? I dit første spil, nej? Jo, altså... Når jeg spiller første generation, så vælger jeg altid Squirtle, for jeg elsker Blastoise. Ja. Jeg plejer at vælge Charmander. Det gør jeg også. Altså, jeg vælger det også nogle gange, men jeg kan bedst lide Squirtle. Der er en Dark Energy. Dejligt. Ja. Og en Weedle. Smoke Weedle er vi det. Og en Zorua. Den har vi fået en gang. Det er anden gang for den. Og Venipet. Hey! Nu har du, nu mangler vi en. Du har Whirlpool, ja, så mangler Den bare. har du vist også. Nej. Nej. Har det. Så Skitty.
Det var da noget skidt. Det er efter sigende den nuttigste Pokémon, der er. Og Diglett. Den er irriterende. Og sådan Arbok. Du har Ekans. Du fik Ekans et par gange. Ja. Ja. Så nu har vi også den. Og så Spewpa. Hvor fuck er den egentlig fra? Den er, Nå, det ved jeg godt nok ikke. den er fra Generation 6. Den ser i hvert fald sjov ud. Lad os du bare sige det. Og så en Mac Revive. Er det tredje gang vi får sådan en? Ja. Og Inkay. Det er også tredje gang. Yeah. Ja, så åbner jeg lige en pakke. Og det er Venusaur. Jeg kan godt finde noget at åbne. Ja, du lukker. Nej, jeg åbner. Pamper. Glad lille blå abe. Ligesom dig. Ekans. Ja, vi fik Arbok lige før. Fletchling. Me first. Den havde vi ikke Tini også. Shelter. Ja. Den er fandme træls til spillene. Ja. Fordi fandme hård. Tailio. Den, når den bliver til Cloyster, så er den rimelig god. Jamen, så er den fandme også træls til spille med. Tailio. Ladybug. Venusaur EX. Det er... Det er sjovt nok i Venusaurs Ja, og det var sgu lidt... Det var ret cool egentlig. Ja. Illuminis. Næsten en Illuminati. It got the eye. Super Potion. Og sådan, hørte jeg. Så har vi en næsten. Eller er det Nu mangler vi bare den største. Hvad den hedder? Ja, vi sidder lige og hører over Roxette. Det ved vi også fedt. Ja. Ja, det ved vi ikke. Og så endnu en af dem der. Yeah. Sidste pack. Og det er en... Mega Charizard. Mega Charizard Y. Goddammit! Yay! Den har vi i forvejen, der kommer. Du kan ikke blære dig. Flabébé, den har jeg også i forvejen. Den fik jeg lidt tidligere. Stunky. Har vi ikke... Nej... Har vi ikke sådan en i forvejen? Eller Nej. hendes udvikling her? Det ved jeg ikke. For Shanks. Den har vi fået... Det var min anden eller tredje Pokémon nogensinde. Cool nok. Den blev til, så havde jeg Luxray. Den hjalp mig igennem Elite Four. Spread. Hvad fuck? Hvad laver den i alle pakker? Jeg tror det er 5. gang vi får den. Ja. Og så Weavile. Har du ikke Sneasel? Jo, Det er rigtigt. jeg fik det 2 eller 3 gange. Og så er der Pony. Og Bonary fik vi også lige Lige før. Og så har vi Fury Torch. Det er sådan... Og så en Avalok. Den mindre udvikling har jeg. Ja. Er det et isbjerg? Sådan halvt. Ja, det er halvt isbjerg. Fuck hvor cool egentlig. Den er med i... det er en af træningscenterledernes sidste Pokémon i Pokémon X og Y. Og så Sneasel. Perfekt. Yeah. Og så inden vi slutter, venner, så vil vi gerne lige snakke lidt om, du ved, I ved Legendaries. Jakob han har åbnet nogle packs, og de Legendaries han har fået, det er den der Seagrum i Guld. man kan egentlig ikke, man kan lige præcis se den, så den har den rette vinkel. Så man kan få den her på, ja sådan nogenlunde. Så fik jeg Mew EX. Ja, det gjorde du også. Ja, den har jeg også her. Den kan desværre ikke angribe, men det er Mew, det er cool. Kan den ikke angribe overhovedet? Nej. Nå. Ja. Og så... En Suicune. Ja, den var med i den første Pokémon-film, jeg så. Pokémon Forever. Det er ret cool, at du har fået en hunde. Ja. Angående med hunden. I kender jo godt alle sammen Eevees Evolutions. De er Evolutions. Ja, jeg havde alle hundene. Alle Evolutions, også Eevee. Så var jeg så dum at bytte dem væk. Ja.
Og hvad, det er den tredje Veltal EX vi får. Ja, ja, det er fordi vi købte nogle andre packs, som vi også åbnede. Ja. Jeg fik også den her, fordi jeg købte også den store en, vi har åbnet her, og så fik jeg den i en anden pack. Ja. Hvor den ser lidt anderledes ud. Og Bjarke han har været helt vildt heldig med min legendariske LA. Ja. Jeg fik også Zekrom. Bare ikke helt så sejt som Jakobs. Så fik jeg Victini. Også lille og cute. Den, ja, det er lykke-Pokémon. Eller held-Pokémon. Så fik jeg en Mew, som I godt ved. Ja. Så fik jeg en Charizard EX. Den er godt nok Mega Evolution. Den er ikke legendarisk. Det er Charizard X Mega Evolution. Ja, det er... Det kan godt være, at det ikke er... Det er bedst. Det er altså et farligt bedst at komme imod alligevel. Den har jeg faktisk i Pokémon X. 230 liv, og den skader 300. Det er altså noget, der gør af, så kommer I i kontakt med. Og sådan en Xerneas. Xerneas EX. Også ret fedt. Den er far. Den pakker vi jo tidligere. Og så fik vi en Galate Mega Evolution EX. Og hvis det var, at jeg bare havde en Galate, så fik jeg et kort, der gør, at den kunne blive til en Mega Evolution. Ja. Han kan vide, så bliver lavet Mega Evolutions. Det tror jeg ikke, der gør. Det, ja. Det var alt, hvad vi havde for i dag. Det var det, vi havde i dag. Ja. Så kommer vi ud med noget nyt senere. Og I skal lige se de armbånd, mig jeg vi købte også sådan nogle armbånd. Alright, jeg skulle lige... Jeg har købt et med Pokémon på. Ja, vi har Charmander, med Ash og Pikachu. Charmander, Jigglypuff, Pikachu, Venusaur. Og jeg har så en, hvor der står Pokémon, hvor Ash og Pikachu er på. Og han er blevet skudt i hovedet. Ja. Det var det. Ja, så lægger vi noget senere. I må have det godt dertil. Hej.